Jeg hedder Anders Kofod, jeg er biolog, og jeg elsker dyr. Så meget, så jeg har skrevet bøger om dem, jeg holder foredrag om dem, nogle gange er jeg i fjernsynet, når det handler om dyr, og så slæber jeg ellers altid mine unger med ud i skoven for at kigge på dyr, for der er så meget fedt liv ude i skovene, især lige nu. I dag skal vi hen til vandhullet, for det er et af de rigtig fede steder at slæbe ungerne med, hvis de skal have naturoplevelser. Det er helt vildt så meget, der gemmer sig dernede. Det her det er jo så mit yndlingsvandhul, men det behøver ikke være lige så stort eller lige så fint. Hvilket som helst vandhul er fedt, men gearet, det skal være i orden. Så man skal have sig sådan et lille net, og det kan man købe i ja, hvilken som helst legetøjsbutik. Koster nærmest ingenting, så alle børnene kan få en. Og så en malerbakke. Og jeg tror nok, den kostede en femmer, så det er ikke nogen dyr hobby at kigge på smådyr i søerne. Til gengæld er det en fed hobby. Det første, vi selvfølgelig gør, det er lige at sørge for, at der er lidt vand at putte dyrene op i. Dejligt rødt vand i dag. Og det her malerbakken er genial, fordi den har jo simpelthen bare beholderen til det. Og der er allerede lidt liv dernede, men jeg vil gerne have en lille smule mere. Sådan der, og så bare lige køre det rundt et par gange. Mere behøver man sådan set ikke. Og lad være med at komme alt for meget ned i bunden, fordi så er det bare rent mudder og pløver, du får med op. Og så kan det jo være svært sådan lige at vide, hvad er det egentlig dernede. Hvis man ikke er ekspert, så er det jo helt nye dyr måske. Men der er nogle tricks. Hvis I finder et dyr, der har tre små haler, og så frynser på siden af kroppen, så er det næsten stensikkert en døgnfluelarve. Der er det kun børnene, der lever under vand. Børn og forældre lever overhovedet ikke samme sted. De voksne, de lever op over vandet, men i kun i et døgn. De lever faktisk kun en eneste dag. Så det er en lille smule pudsigt, fordi ungerne de kan leve i månedsvis, ja faktisk over et år under vandet. Og så er man kun voksen i ganske få timer. Der er en bugsvømmer. Det er den lille viftende herovre. Det er en af de biller, der har tilpasset sig livet i vand. Det er jo lidt en udfordring i virkeligheden at leve i vand, fordi de fleste biller, de fleste insekter, de lever oppe og skulle kunne trække vejret. Men det er svært nede under vandet. Så der er alle mulige mærkelige former for, hvordan man løser det her. Nogle har snorkler i bagdelen. Super praktisk i virkeligheden. Og andre, de laver simpelthen små dykkerklokker med vand. Jamen, det er jo ren nydelse, det her. Og der er sikkert mere nydelse derude, så jeg slipper lige de her fri, for det skal man altid huske. Levende dyr tilbage igen. Og så skal vi se, hvad der ellers gemmer sig dernede. Og hvis jeg er en lille smule heldig, så er det en skrøjtløber, jeg kan få fat i. Dem har jeg en vis svaghed for. Og der er den. 2, 1. Upsi. Ups. Skrøjtløber. Elsker dem. Teknisk set ikke et dyr, der lever under vandet. De lever nemlig oven på vandet. Et dyr, der har evnen til at gå på vandet uden at få våde fødder. De har helt særlige fødder, så når de stikker fødderne i vand, så flygter vandet fra deres fødder. Så de skøjter hen over overfladen, fuldstændig uden at få våde fødder. Tænk på, hvor praktisk det kunne være. Man bare tonse hen over søen i bare tæer og komme hjem fuldstændig uden at blive kold og våd. Det er et fantastisk dyr, og et lækkert rovdyr i øvrigt også. Sådan en lille overflade tiger, der kan springe 30 gange sin egen længde og gribe byttet, og så sprøjter den så gift ind i. Det er lidt uhøfligt, men stadig en lille smule sejt. Altid en fornøjelse. Ikke kun for mig, helt sikkert også for børnene. Næste gang så skal vi kigge på, hvem der gemmer sig nede under de døde blade, der ligger under alle træerne. Men indtil da, få fat i nettet, ud og fang. Nyd livet. Se.